Ja, fordi jeg er en gammel mand. FDM Vejhjælp er en god idé for alle. Ikke kun for gamle mænd. Læs mere om, hvordan... I'll take my hand, stop and pin the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm like, girl, you know I want your love. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der sidder jeg bare lige ude i min bil, fordi at, jeg er i sommerhus sammen med Frederikke og min mor og Frederikkes lillebror. Og vi skal i Sommerland Sjælland i dag, og den dag til jeg bare lige, jeg vil lukke. Jeg har faktisk sat mig ud i bilen, fordi at, jeg har glemt min høretelefon derhjemme. Og jeg vil gerne høre musik, så nu sidder jeg herude. Og tænkte bare, at jeg vil starte den her vlog her. Men hvis I gerne vil se med i den her video, så synes jeg egentlig bare, at I skal se med. Okay, så nu har jeg siddet herude i en time, og jeg tænker egentlig bare, at Frederik hun sover lige herover i det her sådan vindue, I får lige at se. Oh my, det der vindue derovre. Jeg tænker egentlig bare, at jeg vil prøve at gå derover, og så fylde ind af vinduet, fordi det står åben. Og så kan vi lige sige hej til Frederikke, hvis hun er vågen. Ellers så kan I bare se, hvordan hun ser ud, når hun sover. Okay, så lige nu der er vi på vej til bilen, fordi vi skal afsted. Og ikke hun er stadig lidt morgensur. Nej, jeg er ikke morgensur. Hvor jeg glemmer mig. Men vi ses bare sådan senere. Hej! I ved, hvordan jeg har det med alt det der med alle jeres... Hej piger. Lige nu der var vi inde og køre på sådan nogle go-karts, eller ikke sådan rigtig go-karts, men sådan nogle cykel-go-karts. Og så stoppede vi, fordi Frederikke hun fandt. Fordi sådan sker det bare, når man drejer for skarpt, ikke? Ja, nu har vi lige været ude og køre go-karts, og det var super, super sjovt. Men ja, vi skal ind og prøve den igen senere. Ja, det var rigtig sjovt, og lige nu der venter vi lige på min mor og Tobias. Så tænker jeg egentlig bare, at så skal vi ud og prøve nogle flere ting. Så ja, vi ses. Hej. Okay, så lige nu der har vi lige været på Port Vilkant, Frikke. Ja. Og vi sidder i sådan et tog, som ikke er særlig spændende, men det gør vi. Se jer. Ja, det gør det. Det gør det i hvert fald, det her. Asocial lille. Hvad med dig selv? Du sidder med din mobil lige nu. Okay, så lige nu der ligger vi. Og vi har lige været sådan ude at bade. Så ja, vi skal snart til hjemmet, fordi så kommer min mors kæreste og sådan noget, så ja. Vi ligger i hvert fald og soler os. Det er rigtig hyggeligt. Jeg overvejer at prøve at komme i kæreste. Ja, vi overvejer at prøve den der rutsjebane. Og så, ja, vi overvejer lidt at prøve den, men vi ses i hvert fald senere. Hvor er du sej! Okay, hej piger. Lige nu der er vi på vej ud til bilen. Og I må gerne skrive ud i kommentarer, hvad vi skal lave for nogle videoer. Ej.